Det første, der sker, når mennesket det kommer i et nyt miljø, når vi for eksempel træder ind i et nyt rum, når vi træder herud i naturen et sted, også selvom jeg har været her før, det første, der sker, det er, at hjernen, vores underbevidsthed, den scanner det her rum for eventuelle farer. Fordi vi er så vant til fra naturens side at skulle overleve, skulle tilpasse os, og vi er gode til at finde fejl. Fordi hvis der nu er en eller anden simpel tiger derude, eller et eller andet, det er sådan, vores hjerne stadig fungerer, så vil det jo være livsnødvendigt, at jeg formåede at se forskellen, at jeg formåede at høre, at tingene var anderledes, og fornemmede, at tingene var anderledes, at der var noget, der bevægede sig anderledes, noget, der kom imod mig. Så derfor så er vi er wired i vores hjerne til overlevelse. Og overlevelse vil altid ligge over præstation. Så hvis der rent faktisk kommer den her sabeltiger imod mig, eller jeg står i en eller anden form for livstruende situation, så vil min krop kunne gøre umådeligt meget. Så selvom jeg har et forstuet ben, selvom jeg har en albue, som er delvis revet over, som jeg har forstrukket et eller andet, lige meget hvad det er, der næsten er galt med kroppen i det øjeblik, at vi taler en overlevelsessituation, så skal kroppen nok kompensere, så skal den nok ignorere de her ting. Fordi når vi går ind i den her fight eller flight mode her, hvor vi går ind i kæmp eller flygt, når vi går ind i kæmp mode, kommer der blod ud til hænderne, blod ud til benene og fødderne, og der kommer adrenalin ud, og vores fokus bliver snævert. Vi kommer til at fokusere kun lige på det, der er vigtigt. Det vil sige, at vores krop den er fantastisk eminent til det her at overleve. Problemet er, at når vi så skal præstere, så, så vil kroppen tænke, at det er ikke lige så nødvendigt. Det er jo ikke nødvendigt, at man skal gå ud og træne hårdt eller løfte et eller andet. Der vil kroppen altid passe på sig selv. I en overlevelsessituation, det kan både være for en selv, og det kan også være for andre mennesker, hvis der er nogen, der for eksempel, hvis der er nogen, der ligger fastklemt under bil, der har man hørt ekstreme eksempler med, at en kvinde har nærmest løftet en bil, for at der så er børn, der er kravlet ud af den. Det, som man ikke lige hører i de her historier, det er, hvordan at vedkommende også har ødelagt sine sener og muskler og knogler, og måske endda har fået nogle varige men, som de aldrig nogensinde kommer sig over. Så det er ikke noget, der er sundt for os, det er ikke noget, der er godt for os, og derfor så er det jo fantastisk, at vores krop rent faktisk generelt passer på os, og ikke laver de her overdrevede præstationer. Så i det helt almindelige daglige, der vil kroppen passe på os. Kroppen den vil tænke, hvis du har en forstuet arm, så vil den nedsætte hele kroppens samlede output, det vil sige hele den fart, hele den eksplosion, hele den kraft, du kan generere, og faktisk også din mobilitet, din fleksibilitet vil blive nedsat i hele kroppen. Bare fordi du har et eller andet, måske albue, måske i din lille tå, et eller andet sted på kroppen. Og man kan teste det her ved at jamme et led, ved at stoppe et led, så det ikke bevæger sig optimalt. Så vil du se, at selvom du gør det højre i venstre tommelfinger, så vil højre skulder for eksempel blive slappere, og højre ben blive slappere. Du kan også, det som der sker med kroppen, det er, at vi får input hele tiden, vi får millioner af input i sekundet. Min krop, vores krop har receptorer, som måler, hvad temperaturen er, om der er vind. I vores skin og hud, der mærker vi hele tiden, hvor er vi henne, og man kan tage sine lukkede øjne, og så kan man mærke, hvor er sin næse henne, fordi man ved præcis, hvor ens kropsdel er, og vi ved, hvordan jeg står, når jeg bukker mig fremad, min balance, så jeg har vores balancenerver, som gør, at vi ved, hvor vi er henne i rummet. Vi får alle de her input fra vores hud, fra alle de ting, der er under vores fødder og under vores håndflader, som kan mærke, hvordan vi står, hvor vi er henne, hvad det er for noget undergrund, vi er på. Og så er der noget af det allervigtigste, det er vores syn, for alle de input, vi får fra syn. Du kan teste det her også ved at for eksempel løbe, prøve at spurte 200 meter, og så have en marker, som guider dig, som holder dig, som løber sammen med dig, eller så kan du faktisk løbe rimelig hurtigt. Men generelt, så kan du overhovedet ikke løbe lige så hurtigt, som hvis du havde dit syn. Så selvom at du har en, der passer på dig, selvom du ved, okay, det skal nok gå, så fordi at vi ikke er helt trygge, fordi vi ikke kan se præcist omgivelserne, så vil vores krop nedsætte den kraft, du kan generere. Så vi får altså de her input hele tiden, og hvis ikke vi får de her input præcist fra hele vores krop, helt perfekt, jamen så har vi ikke trygheden, så har kroppen ikke trygheden i, at den kan generere den her power. Så hvis jeg skal løbe rigtig, rigtig hurtigt, så skal kroppen også have signaler fra alle mine led ude i fingrene og håndledet og albuen og skuldrene, for at vide, at okay, men den kan godt sprinte igennem med den her arm, uden at den river den i stykker. Og problemet er, at vi bevæger os ikke ret meget i dag. Vi sidder sådan her bag en computer, og det bliver vi tilpasset rigtig godt til. Og vi kommer ikke ud i alle mulige yderpositioner og laver alle mulige bevægelser, som gør, at vi får at vide for vores hjerne, at tingene er okay. Hvis
for eksempel noget som, hvis man, nogen der har for eksempel fået sat armen af, for eksempel, så vil man opleve nogle gange fantomsmerter. Det kan være fordi, at man ikke får, at kroppen den ikke får signaler fra armen. Den får ikke at vide, hey, armen er okay, så derfor sender den smertesignaler ud for at tjekke, hey, er den okay? Fordi det er næsten det eneste, vores krop den kan. Det som vores krop den kan, når vi gør noget forkert, når vi lever usundt, når vi lever forkert, så kan den sende smertesignaler ud. Det er den måde, den siger, hey, stop, det du gør, det er ikke okay. Der er et eller andet galt i det, du spiser, du sover for lidt, du er for stresset, et eller andet. Så sender den smertesignaler, eller den lukker dig ned for dig, simpelthen ved at gøre dig syg. Det at blive syg, det er en helt anden historie, men det at blive syg, det er jo rent faktisk en helbredelse i sig selv. Fordi kroppen, den, hvis du får feber, så er det fordi, at der er nogle enzymer, der fungerer bedre, når du får feber, som gør, at du bliver helbredt. Så det, at vi får smertesignaler, det, at vi bliver syge, det er faktisk kun et tegn på, at kroppen den prøver på at gøre noget godt for os. Det er vigtigt at forstå. Så lige så snart, at kroppen den ikke fungerer optimalt, lige så snart den ikke ved, at alle ledene er, hvor de skal være, så sender den smertesignaler. Så første punkt, det er, og første grund til at bevæge sig ud i alle mulige yderpositioner, det er at få at undgå smerte, og så den næste del, det er at kunne præstere. Jeg vil tage udgangspunkt i et lille eksempel for at forklare 3 essentielle ting for at kunne præstere optimalt. Noget der hedder Hell Run, 24 timers konkurrence i Danmark, som er 24 discipliner, alt muligt. Der er hardcore ting, man laver ude i koldt vand, man laver nogle vanvittige ting i svømmehallen, man laver nogle hemmelige ting, man løfter rundt på tunge ting, man laver rigtig mange crossfit-agtige ting med gravsten og tunge sten, og tunge bolde og kettlebells og alt muligt. Så man laver en masse hårde præstationer, og typisk så har man måske været i gang 12 timer eller et eller andet. Man får måske en halv time søvn i løbet af de her 24 timer, og efter, når man så er halvvejs, når det er om aftenen, det er mørkt, så ude midt i skoven, så bliver der lavet en cirkel, og så skal man bokse mod et par sværvægtsboksere, som går ind for virkelig at give en oplevelse, man ikke lige glemmer. Og for at kunne gå ind i den her præstation, så er det vigtigt, at man skaber tryghed, fordi husk, lige snart vi går ind i den her oplevelse og skal til at bokse og skal til at præstere, så vil der være en utryghed, fordi at hjernen den vil helt automatisk tænke, okay, det er et nyt miljø, det er et miljø, jeg ikke kender, hvordan er underfladen, det er grus, det er sådan noget, man nemt kan falde i, og man står ikke helt sikkert fast, så man kan stå ordentligt i sin boksestilling, og der er nogen, der rent faktisk kommer til at tæske mig. Så der er masser af grunde til ikke at være tryg i den situation. Lige snart vi ikke er trygge, lige snart vi ikke er tryghed, så kan vi heller ikke præstere optimalt. Så her får du 3 tip til, som jeg har brugt, når jeg går ind og så skal bokse i den situation, hvor det er mørkt og koldt, og man er allerede ret godt brugt i sin krop, og risikoen for, at man bliver slået ud og er bevidstløs i 20 sekunder og rent faktisk går ud af hele Hell Run-konkurrencen, den er jo hele tiden til stede. Så derfor så er der sådan 3 helt elementære ting, som du kan bruge altid for, når du skal præstere et eller andet. Den første, det er at være engageret. Det er at være mindful, det er at være nærværende, det vil sige at være til stede der, hvor du er. Så det første, du gør, det er at tune ind, og så lægge mærke til alt, hvad der er. Så stille dig, få ro på, træk vejret, så i stedet for at man har det her nervøse åndedræt, så er lungerne altså størst hernede i bunden, så derfor så få nogle dybe vejrtrækninger, hvor at når man trækker vejret ind, så går maven ud af. Så man skal ikke lave sådan en dyb vejrtrækning, hvor man bevæger sig sådan der, men hvor maven simpelthen går ud af, hver gang man trækker vejret ind. Så ligesom få ro på, blive grounded, mærk underfladen, stå mærk med hele foden i gulvet, at man kan mærke, hvor det er, man står. Træk vejret roligt, læg mærke til hver en detalje, læg mærke til, ligesom nu står herude i naturen, hver en pind, der ligger her. Se, hvordan den ligger, når balancerer på noget. Hvordan er det her, hvis det er grus, man står i, så læg mærke til underfladen, læg mærke til, hvad det er for nogle lyde, der er, ligesom der er fuglelyde nu. Læg mærke til, er der vind? Hvordan er vinden? Hvad er det for nogle træer, der er? Hvad er der udenom området? Og så zoom ind på området igen. Så vær total mindful omkring det område, du står i, dig selv og dine omgivelser, og alle de mennesker og dyr og alt, hvad der er omkring dig. Det første. Det næste, det er at fokusere. Bliv fokuseret på opgaven. Så efter du ligesom har været mindful på det hele, så tuner du ind. Okay, det her, det er boksringen, det er her, jeg skal være. Det er inden for det her område, det er det her, jeg skal stå på, det er det her underlag. Sådan her jeg selv nu. Okay, jeg har en lille smule med min albue. Kan jeg prøve at bevæge den? Kan jeg komme ud i nogle yderpositioner, så jeg lige får gang i den? Kan jeg spænde op i den? Hvad kan jeg gøre? Hvor er jeg selv henne? Hvad er min tilstand? Hvad er det for nogle styrker og begrænsninger, jeg har? Så bliv fuldstændig fokuseret. Okay, hvem er det, jeg skal bokse med? Det er ikke sikkert, man ved det, men bliv så meget tunet ind på den opgave, der er som muligt. Og lige få, hvis det er boksning for eksempel, så vil man jo lige køre nogle slag, ligesom man ser professionelle gøre det lige inden de går ind i en kamp, så man ligesom får tunet ind og får motorikken ind. Så
100% fokus på det, der er, og så vil der komme nogle tanker og noget, nej, hvad nu hvis det går galt, og der vil komme alle mulige både gode og dårlige tanker, og der vil også komme nogle mærkelige tanker, sådan noget som, hvad skal jeg lave i morgen-agtigt. Det gælder det om at blive ved med bare at fokusere på opgaven, og så lade de tanker bare ligesom komme forbi. Se dem som et eller andet. Der er jo nogen, der bruger en eller anden strategi med at forestille sig, at man lige sætter dem på en sky, og så svæver den videre, eller man tager et bat og smækker dem væk, eller et eller andet, hvad det er, man forestiller sig. Så i hvert fald blive ved med at zoome ind, okay, det er det her, jeg skal, det er det her, jeg skal, og det er det, jeg skal. Og det er, man kan øve sig til på at blive bedre til at fokusere på en opgave. Fordi lige snart man går i gang med selve opgaven, så er det fuldstændig ligegyldigt, det der er udenom den her boksecirkel. Så gælder det om at lade det ligge, og de tanker, der kommer fra alt andet uden for den cirkel, lad dem ligesom komme igennem, og så bare lad dem flyve videre. Den tredje vigtige ting, det er, at man kan move easy. At kroppen, den kan bevæge sig optimalt. Fordi, igen, hvis jeg jammer et lille led her, et eller andet sted, f.eks. i lillefingeren, så vil det nedsætte min samlede output for hele kroppen. Så man er nødt til at få alle led i hele kroppen til at kunne bevæge sig, og derfor så kan det være rigtig godt at køre sådan et opvarmningsprogram igennem, hvor man går igennem samtlige led i hele kroppen, bevæger dem ud i alle yderpositioner. Fordi så fortæller man kroppen, hey, det her led er okay, det her led er okay, og det her led kan bevæge sig herfra og hertil, så at kroppen den ved præcis, hvad den skal gøre. Inde i hjernen, der har vi nogle 3D-kort, så forestil dig et kort i 3D over hele din krop, over for eksempel din arm og dine fingre, som gør, at man netop ved, at man kan lukke øjnene og røre sin næse, fordi kroppen den ved godt, hjernen ved godt, hvor armen den er hen, og hvor næsen den er hen. Men det her 3D-kort, det er nødt til at være så optimalt som muligt. Hvis det er bløret, hvis det er sådan noget utydeligt sløret noget, så kan kroppen ikke, så bliver kroppen, så nedsætter den for det første kraft, og for det andet, så kan den ikke generere en perfekt motorik. For eksempel i forhold til boks, i forhold til at løfte noget, i forhold til rent dagligdags ting. Og det er derfor, hvor det er interessant det her, at alle de her ting, det gælder selvfølgelig også i det daglige. Så det at skulle bære sin tunge indkøbsposer ind i bilen, op på 4. sal, hvis ikke du har en krop, der ved præcis, okay, min lænd, den er ret nu, eller den er måske ikke helt ret nu. Hvis ikke kroppen den ved, at alle ledene er okay, og hvor de er henne i forhold til resten af kroppen, så er det, du risikerer at ødelægge dig selv. Der er kun 3 ting at sige. Sørg for at øve dig i at være engageret i det ting, du gør, så du er 100% på. Lær at fokusere på det vigtige, lige snart du går ind i noget. Vi kan tage alle eksempler her i livet. For eksempel en helt almindelig samtale med en god ven. Det at begynde at være engageret først og blive nærværende omkring, hvad er det for et rum, jeg er i, hvad er det for en person, jeg møder, hvem er det, vær nysgerrig, kig på de små detaljer, som vi normalt ikke ser, lyt efter dem, hvordan er deres stemme, hvordan er deres humør, hvordan er deres følelser, og så fokusere på dem, finde ud af, hvor er deres intentioner, hvad er det egentlig, de vil. Så kommer man meget, meget tættere på hinanden, og så få trygheden i dig selv, fordi hvis du selv går rundt med lidt ondt i ryggen eller et eller andet, så har du ikke ret meget at give til andre mennesker. Så derfor er det så sindssygt vigtigt at kunne move easy og kunne bevæge alle led i alle positioner. Ha' en fantastisk dag.